er nok væk. Vi nærmer os sommerferien, og sommerferie betyder selvfølgelig, at vi skal lade batterierne op, men det betyder også, at næste sæson den er lige om hjørnet, og vi får mere brug for end nogensinde før at komme godt i gang. Håndboldens dag skulle have været i januar på grund af corona, så er den flyttet, og det bliver så lørdag den 2. oktober. Og der skal vi have skudt næste sæson rigtig godt i gang. Derfor så håber vi, at I vil gå ind og tilmelde jer, så I kan blive en del af håndboldens dag, og så vi i fællesskab kan få markedsført håndbolden og få sat håndbolden godt i gang til den nye sæson. Lørdag den 2. oktober, og der er mulighed for at angribe det på lige nøjagtigt den måde, som jeres forening ønsker det. Der er mulighed for, at det kunne blive trille- og trolleaktivitet for de mindste. Det kunne være noget forældre-barn-håndbold. Det kunne være håndbold-fitness eller five-a-side-håndbold. I må rigtig gerne kontakte mig, hvis I har brug for at få lidt sparring på, hvordan det kunne blive en succes i netop jeres forening. Men skynd jer ind og tilmelde jer, så I kan blive en del af det her håndboldfællesskab. Vi skal have skudt rigtig godt i gang til næste sæson. Vi ses.